Jeg synes, og vi synes, at det er helt essentielt at publicere under open access, fordi institutionernes, universiteternes rolle er jo at bidrage til samfundets viden, kan man sige. Så jeg tror, man er ved at finde en måde, hvor man faktisk anerkender, at det er vigtigt med åbenhed, det er vigtigt med adgang. Vi har fået mange forskellige erfaringer med at publicere under open access. En af dem er, at det kan være svært. Så nogle af de steder, hvor vi publicerer, der er det faktisk ikke accepteret, at man gør det. Noget andet er så, at jeg har fundet, at der er rigtig god support, altså fra kan man sige, de folk, der hjælper med at finde gode modeller for open access her på Aarhus Universitet og på Statsbiblioteket. Nu har vi både kan man sige, med den klassiske open access til klassisk forskning og mere som nye formater, er vi ved at have sådan en kan man sige, en portefølje af strategier eller standardmodeller. Så når vi har en eller anden type, enten data eller afrapportering eller konklusioner, så kan vi bevidst vælge. Specielt i vores fagområde, der har der været nogle forskellige traditioner, meget langt tilbage, med i høj grad at give adgang til resultaterne. Så er det måske den sidste udgave, før den bliver færdig layoutet eller redigeret fra forlagets side. Men der har faktisk været en praksis med både at give adgang kan man sige, til materien, men også at give adgang til de baggrundsdata, altså forskningsdata, og gøre dem tilgængelige for andre. Altså i forhold til open access, så flugter hele filosofien eller sådan grund. Værdien i åbenhed omkring samfundsproducerede goder eller produkter flugter godt med den forskning, vi ellers laver.